Du har et lokale, og vi har nogle mennesker, som mangler et. I denne video fortæller jeg dig om, hvorfor du skal være vært hos Flareshare. Først og fremmest er det at være vært for en Flareshare-klasse simpelthen bare en god forretning. Nu skal du høre hvorfor. Om du har en gadebutik, et galleri eller en café, så ved du, hvor svært det kan være at skaffe faste kunder. For at skaffe kunder, kører du sikkert kampagner med gode tilbud, afholder arrangementer og sætter reklamer op. Alt sammen noget, der koster mange penge og meget tid. Uanset hvilken måde du bruger, står du og mangler kunderne og skal altid lokke dem ind af din dør. Med Flareshare er de gammeldags måder at markedsføre sig på overstået, og godt for det, for det var pokkers dyrt, og det tog alt for lang tid. Flareshare er nemlig et problem, som kan komme dig til gode. Vi har en masse mennesker, som mangler et sted at netværke, have det sjovt og lære noget nyt. Du har et lokale, og ved at være vært for Flareshare-klasser, sender vi de potentielle kunder til dig. Du skal ikke tænke på at markedsføre dig, for kunderne, de kommer helt af sig selv. At være vært for en klasse kan hjælpe dig med at opbygge loyale kunder, og dermed øge salget. Du sparer penge og tid på ikke at skulle markedsføre dig selv, og skal ikke engang besvære dig selv med at afholde arrangementer. Men ikke nok med det, så er det også sjovt at være vært for en Flareshare-klasse. At afholde en Flareshare-klasse kræver ikke andet af dig, end at du er klar til at sælge nogle af dine varer, og måske holde åbent et par ekstra timer. Vi forventer dog, at du ikke forstyrrer undervisningen, og koncentrerer dit salg til før og efter undervisningen er afholdt. Så lad os hjælpe dig med at få dit kasseapparat til at klinge, tilmeld dit lokale på flareshare.dk i dag, og kom et skridt tættere på flere kunder og en større omsætning. Har du stadig spørgsmål? Så send dem til hello@flareshare.dk. Vi svarer hurtigt tilbage. Vi ses!